Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har været ved at sy en vest i sådan noget bomuldskvilt. Og det er meget enkelt at sy i sådan noget bomuldskvilt, fordi man lige kanter med skråbånd. Så har jeg lidt udfordringer her ved lommerne, at jeg gerne vil lave nogle pæne hjørner. Og det vil jeg simpelthen lige vise jer, hvordan man vender nogle flotte hjørner i skråbånd. Det jeg skal bruge, det er selvfølgelig noget skråbånd. Her er det sådan en 20 mm forpresset skråbånd i bomuld. Den type vi har er den type, hvor sammenføjningerne er svejet til sammen, så der er ingen sammensyninger her, når man køber sådan en pakke med 5 meter. Det er rart, at man ikke møder den på et irriterende sted. Så skal jeg bruge min kantudstopper, og så har jeg min lille lomme klippet her. Og jeg har trådet maskinen med almindelig polyestertråd, og jeg har en 80'er universalnål i. Og jeg skal sy med helt almindelig ligeud sting, 2,5 mm stinglængde. Jeg starter hernede i bunden af lommen, der får jeg min sammenføjning. Der bliver en sammenføjning, uanset hvor vi starter hen. Så jeg starter med vrangsiden opad. Og så har jeg lige bare sådan et par centimeters ubrugt bånd, som jeg skal bruge til at lave min sammenføjning til allersidst. Og så lægger jeg skråbåndet på ret mod vrang af stoffet og syr i rillen. Når jeg så nærmer mig hjørnet her, det første hjørne, så når jeg kommer hen til den centimeter søm, sætter lige en prik her, så I kan se, hvor det er. Altså der, hvor jeg har en centimeter ind fra min kant, så holder jeg med nålen nede. Sådan der. Og så vinkler jeg 45 grader og kører helt ud i hjørnet og afbryder sømmen. Jeg hæfter ikke eller noget, det er der ingen grund til. Så jeg har syet lige ned og vendt og kørt skrå ud. Jeg tegner den lige op, så I kan se det ordentligt her. Sådan, og så vinkler jeg og kører skrå ud. Så skal jeg nu folde mit hjørne. Og der folder jeg efter min syning her vinkelret tilbage. Og så folder jeg igen efter min kant her. Sådan her. Så altså først vinkelret og lige henover. Sådan. Og så starter jeg igen helt ude i kanten i rillen på skrubberne. Og så er det simpelthen samme procedure i alle hjørnerne. Denne her tusch, jeg bruger, er jo den, jeg kan stryge væk. Så den giver en god, tydelig markering, men den forsvinder, når jeg stryger på den. Sådan, og så vinkler jeg ud i hjørnet. Og jeg folder. Vinkelret. Og tilbage igen. Og så skal jeg rundt i rundingen. Når jeg syr rundt i sådan en runding, så skubber jeg ligesom lidt ekstra bånd ind. Og det er også vigtigt, at skråbåndet hele tiden dækker stoffet. Stoffet må altså ikke lige smutte sådan et par millimeter ud, fordi så har jeg for bred en kant, så skal jeg til at klippe min stof ren, inden jeg skal folde skråbåndet. Så hele tiden skal stoffet være dækket af skråbåndet. Og igen samme procedure ved alle hjørnerne. Så nærmer jeg mig afslutningen. Og jeg vipper lige min opstart op her. Og så skal jeg lige hen og stoppe lige ved sidste sting her. Vi giver lige en synlig prik. Og her hæfter jeg så lige et par sting. Sådan.
Så nu er vi kommet rundt om hele lommen, og jeg har de her ekstra folder i hjørnerne. Og så skal vi lige have båndet syet sammen. Og jeg folder lige skråbåndet helt ud. Og så syr jeg op over her. Her laver jeg altså bare en lige sammensyning. Og lige et hæft. Sådan der, og så klipper jeg sømmerummet ned. Og jeg presser lige mit sømmerum fra hinanden her. Og folder efter linjerne igen. Sådan der. Så har vi lavet en fin og næsten usynlig sammenføjning her i skråbåndet. Nu skal vi så have skråbåndet vendt om på ret siden, og man kan lige klippe alle sine trådtjavser af, inden vi begynder at vende rundt, ellers så får vi bare dem at slås med. Sådan der. Og så folder jeg skråbåndet om på ret siden. Lige sådan, at det dækker min stikning, hvor jeg har syet det på. Og det er derfor, jeg altid syer skråbåndet på fra vrangsiden først, og vender det om på retsiden. På den måde, så kan jeg dække min syning, og jeg får en pæn lige stikning fra retsiden. Og så skal jeg lave en fin, smal stikning ude i kanten her. Og jeg starter lige op, inden jeg tilrettelægger mit hjørne. Sådan her. Så har jeg mit hjørne, som vi foldede før. Og så folder jeg båndet indover, så jeg styrer efter min påsyningsstikning. Og så presser jeg det ligesom med fingrene ud og vipper tilbage. Håber, I kan se noget fra alle tommeltotterne her. Og jeg skal ligesom forberede den vinkel, der skal være, når jeg vipper båndet tilbage her. Og så er det rart at have sin kantudstopper, fordi man ligesom kan få lavet facon i hjørnet her. Sådan her. Og så holder jeg lige fast her med kantudstopperen, så ikke jeg syr mig i fingrene. Og så skal jeg ind og fange lige det første sting i hjørnet. Og det er en god idé at holde med nålen nede, sådan der. Og så vender vi rundt. Og op til næste hjørne. Så trækker jeg igen. Jeg trækker lige godt ud i båndet til begge sider her, så jeg ligesom får evnen i det, jeg har foldet. Sådan der. Og så vip tilbage. Sådan der. Se, der lå den lige bedre i første hug. Det er lige noget nul arbejde. Og så bruger jeg mine kantudstopper til at holde nede. Og ned med nålen. Sådan der. Og på sådan en lomme, der får man jo en dejlig masse øvelse, fordi der er jo altså 5 hjørner, der skal vendes her. Så nærmer vi os det sidste hjørne her. Og jeg fingerpresser lige og folder ind. Og så holder jeg med min kantudstopper. Sådan der. Og så skal jeg hen til, hvor jeg begyndte. Så.
så kom jeg i mål. Og så har jeg en fin lomme her med rigtig fine hjørner hele vejen rundt her. Og en samme føjning, der er næsten heller ikke til at få øje på. Så nu skal jeg bare have placeret min lomme magen til. Jeg har lagt den dobbelt og så lavet markeringerne her, og så kan jeg få lommen syet på, så min vest kan blive færdig. Så lige nogle gode fif til, hvordan du kan sy nogle pæne hjørner med skråbånd. De kan bruges på alt, om det er på patchwork, kvilt, dæk, servietter, Chanel-jakker eller her som lommer. Så husk at følge os på vores YouTube. Der er masser af gode ting at hente.